til at køre gravel igennem siven, så jeg får ressourcer. Ja. Så er lyset tændt. Jeg skal over bare sådan. Åh, hvad for... Jeg glemte lige, jeg havde... Jeg hopper på, så jeg fløj hen imod den der orb der, og så røg jeg bare ind i den med det samme. Jeg faceplantede for vildt ind på den.